Hej Hej Stefan. Stefan. Afleveret for sent, det går nok. I dag skal vi snakke om, hvordan et røntgenrør virker. Men nej, hvad er det nu et røntgenrør er? Et røntgenrør er et apparat, der bruges til frembringelse af røntgenstråling. Røntgenrøret består af et elektronrør med en højspænding mellem en anode og en katode. Elektronerne, der frigøres fra katoden, accelererer meget hurtigt, og ved sammenstød med anoden nedbremses de og udsender derved røntgenstråling. Udledning af sammenhængen mellem spændingen og den mindst mulige bølgelængde af røntgenstrålingen. Spændingsforskellen bestemmer blandt andet, hvor hurtigt elektronerne rejser fra rørets katode til anoden. Tager vi eksempel en spændingsforskel på 50.000 elektronvolt mellem rørets katode og en anode, skal vi først og fremmest udregne den energi, der bliver givet til E, når den kommer i formlen. E er lig U, spændingsforskellen, gange 1 elektronvolt. E er lig 50.000 volt, gange 1 elektronvolt. E er lig 8 gange 10 i minus 15. Derefter benytter vi formlen for lambda minimum, isoleret i formlen H gange E gange C lysets fart over lambda minimum er lig U gange E. Lambda minimum er lig Plancks konstant gange C lysets fart over U gange E. Vi indsætter de fundne værdier for U gange E. Lambda minimum, Plancks konstant gange lysets fart over 8 gange 10 i minus 15. Lambda minimum giver så 2,48625 gange 10 i minus 11. Og det svarer til omregnet 0,0249 nanometer. Et røntgenspektrum er en blanding af linjespektrummet og det kontinuere spektrum. Det kontinuerte spektrum skyldes bremsestråling, der udsendes, når elektronerne opbremses af anoden. Linjespektret skyldes elektronstrukturen fra anodemetallet. Man kan ændre på den kontinuerte del ved at skrue på accelerationsspændingen, og man kan ændre på linjespektret ved at ændre på metallet på anoden. Som helt generelt videnskab er røntgenstråling og manipulering af atomer enormt interessant og spændende, men samtidig også meget farlig, da man også kan spalte atomerne. I hverdagen er røntgen enormt vigtig, for uden røntgen havde vi aldrig været, hvor vi er i dag, både videnskabeligt og medicinsk. Og der reddes hver dag mange mennesker fra invalidering og død. Særligt inden for medicinen er det vigtigt, at vi udvikler os konstant, og her har røntgen gjort enorme medicinske fremskridt mulige. Det bliver nok blevet meget nemmere at behandle brud, sår og infektioner. Tilfælde, som folk normalt ville have været døde af før i tiden. På samme måde kommer man stadigvæk tættere og tættere på effektiv behandling af den forfærdelige sygdom kræft, der stadigvæk i år 2014 er en frygtelig og meget udbredt sygdom, der også er meget svær at behandle. Det er dog ironisk, at noget med så meget destruktivt potentiale som manipulering af atomer kan tjene os mennesker så godt, som tilfældet faktisk har været. For stråling er meget farlig i store doseringer, men i små doseringer, som f.eks. røntgenenergi, kan det både redde mange menneskeliv, men det har også reddet mange menneskeliv før i tiden. Det er dog en farlig problemstilling, det her. For jo bedre teknologi man får inden for det her felt, og inden for udviklingen af spaltning og manipulering af atomer, des mere potentielt destruktivt bliver det også. Fordi i takt med, at det her det kan hjælpe os mennesker, så kan det også modarbejde os. Fordi det skal huskes, at vi udvikler blandt andet de her røntgenstrålingsteknikker og de her bedre muligheder for spaltning af atomerne, også muliggør en videre udvikling af potentielle masseødelæggelsesvåben, som man for eksempel har set med atombomben. Og det kan på sigt, både politisk, men også sådan rent humant, ende med at være meget, meget, meget farligt og måske få nogle meget store konsekvenser. Created using Powtoon.